På Danmarks Medie- og Journalisthøjskole i Aarhus koster en kop kaffe 11 kroner. Det har fået de studerende til at tænke i alternativer. David Essenbæk har taget sin egen elkedel med. Det er simpelthen fordi, jeg synes, at kantinens kaffe den er for dyr. Og der er penge at spare på et SU-budget ved at tage sin egen kaffe med. Jeg tror, det er 25 kroner om ugen. Og så er kaffen serveret.